Hej alle sammen, så blev det tirsdag, klokken den er 12, og i går der ankom mange af fighterne her til hotellet, og jeg fik også lige set Sultan. Han var sgu ikke lige så stor, som jeg havde regnet med, taget i betragtning af, at han har kæmpet i vægtklassen over mig. Og nu skal vi bare lige ned og veje mig igen på vægten dernede, for at se om jeg er på det, jeg skal være. Så følg med, så tjekker vi det ud. Perfekt. 88,7. Det er ligesom det skal være. Så passer det meget godt med, at jeg rammer måske 86,5 i aften. Så er jeg måske 87. Og så i morgen, når jeg vågner, så er jeg nede på 86, så mangler jeg 2 kilo op ad dagen. Så det er perfekt. Hey, vægten den var jo fin, men vi skal lige have et par timer til at gå, så vi skal op i gymmet. Og Nikolaj han skal lige pumpe sin guns, så det ikke forsvinder helt. Men vi er jo nået til en bakke, og der er kun en måde at gå op ad en bakke på, det ved alle.